Hallo igen YouTube, Jonas her, og det her det er episode 2 af Feed the Beast. Nu skal jeg lige have noget. Den her episode har jeg tænkt mig at måske bygge mit hus. Begynde at bygge det. Det bliver så godt nok ikke så pænt i starten, men det må jeg altså lige overleve med. Hvis jeg ikke kan overleve med det, så er det ikke et problem. Jeg skal nok bygge et pænere hus senere hen, når jeg får nogle materialer. Selvfølgelig jeg har vulkanen, men jeg gider ikke lige frem til at bygge et hus. Udrydde sådan en halv vulkan. Det gider jeg ikke helt lige det. Nå, hvad kan jeg smide væk? Jeg kan godt lige smide deres 1 stykke træ væk. Hvad kan jeg så smide væk nu? Den kan jeg også på, det kan jeg også smide med. Så er allerede iron på. Fedt. Ja, jeg er lige så godt bare tage det på. Nå, jeg må heller lige hurtigt nakke det der for. Ja. Og når jeg engang kommer til Holbæk, så skal jeg også lige have købt en mikrofon. Sådan så når jeg sidder og spiller med mine andre venner, så kan I nok bedre høre dem. Så sætter jeg lyden til fjernsynet, så skruer jeg lidt op på fjernsynet. Nå. Og hvis I kan bare skrive i kommentaren, hvis der er noget I gerne vil have mig til at prøve at gøre. Så skal I bare skrive i kommentaren, så skal jeg nok prøve at gøre det. Men jeg lover ikke, at jeg kan gøre det. Jeg er ikke verdens bedste spiller til Minecraft, så... Men jeg kan da godt prøve, som jeg kan gøre det. Jeg kan godt prøve at kigge på det i kommentarer, hvis jeg sender nogen til mig. Sådan der. Ja, den her ikke sådan gider alligevel ikke have med. Nå. Det går langsomt det her. Det går meget, meget langsomt. Så skal jeg lige sætte den der derovre. Og så gør sådan her. Sådan der, sticks. Så vil jeg også lige hurtigt hakke et stykke til. Hov, så lavede jeg vist lige. Nå, ja, jeg havde været crossing til derovre, kan jeg se. Nå, nu skal jeg lige finde ud af, hvor jeg gerne vil bo. Og så sætter jeg mig ned, og så bor jeg bare der. Jeg tror her, fordi der også er en swamp biome lige nærmere. Tror jeg næsten her. Det vil være et godt sted. Sådan der kunne I se en masse ord. Det er fordi, jeg mener også, jeg har IC2 en sted. Jeg kender ikke alle modsene i en sted. Det er en pack som med, men jeg kender ikke alle modsene. Jeg kan se, at han har opdateret dem, og jeg skal se hans video igen. Så jeg er helt sikker på de forskellige mods, og så skal jeg også lave en farm, og ja, jeg skal nå en masse i løbet af alle de her episoder.
jeg skal lave det her. Fordi jeg synes, at det er meget fedt, det her mod. Ja, de mods, der Wolf 20 spiller med. De er rigtig fede. Lag. Nå, må lige holde være. Så er det hund. God hund. Nå. Kan det her blive videre snart? En jungle biome? En jungle biome også? Det kunne jo være, der var et jungle tempel i biome. Hvem ved? Fedt. Og hvis I tror, det der er diamond, så er det ikke det. Det er noget, der hedder Nikolite. Det kunne være et, og det er lige før der kunne være, jeg tror jeg sagde Nikolaj, men jeg sagde rigtig Nikolite. Nå. Jeg må se, hvor skal jeg bo? Kul. Det er godt altid at kul. Nå. Se, jeg startede for 6 minutter siden eller sådan noget. 6 til 8 minutter siden. Et dejligt fladt område. Bare lige røde de her blomster. Så kan man lige bygge platform hvor 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 3, 4, 5, 6, 7, 8 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8. Nå. Det blev så ikke lige den her. Nå, jeg må hellere gå ind i et hus. Det bliver ikke Miskost Villager hus. Det bliver ikke Miskost huset. Det bliver nok det her, højst sandsynligt. Nej, for mørkt. Miskost hus. Mistcraft hus. Sæt. Villager. Hvad sælger jeg i hvert fald? Cookies og sådan lidt. Fedt. Det er der, men jeg skal bare sætte en bestand. Her der kommer lige til at være en lille. Nej, det bliver så den anden vej. Ja, du kan ligesom ikke komme over en bookstand, din pumps. Så der er en kiste der, hvor jeg sætter de fleste af mine ting ind. Nej. Nogle af mine ting derinde. Som jeg ikke skal bruge lige nu. Ja, og alt det her, det skal jeg faktisk ikke bruge lige nu. Maden, det er gulerødder. Det var min mad består af nu. Cold cook. Nå. Jo. Pust. Hvad? Hvad taler du om, far? Okay, 3 cool. Cool. Du skal jo ikke gå derned. Op med dig. Stræber dig. Du har det vel lidt dårligt tilbud. Op med dig.
op med sig. Det bliver godt nok ikke verdens bedste mine. Jeg går snart til at uddrive alle de zombier, jeg gider snart ikke høre på dem mere. Og det her bliver så midlertidigt hus. Så graver jeg ned her, så bliver det der noget midlertidigt hus. På et tidspunkt så laver jeg et stikkepesteren sted her. Hvor derude, så skal jeg bare lige hive et håndtag der. Den står lige der. Og så lukker det. Hvad fanden? Han tog min... Altså, hvad Sørensen? Nå, nej, det kan man nok ikke. Sjovt. Ja. Sådan der. Getting an upgrade. Fedt. Måske skal jeg lige slå op for det der brightness. Max FPS. Okay, far altså det højeste. Fancy. Lad mig se. Der ser det bedre ud fast. Klart on, det gider jeg ikke. Jeg ser det aldrig nogensinde på sky. Hvis jeg synes jeg er kommet langt ned. Jeg tror det bliver på niveau 50 eller sådan noget. Passer nok meget godt. Ej, seriøst nok. Det kan godt være I måske. Men I skal i hvert fald bare sige, hvis jeg skal skip de her mining stedet. Så skal I bare skrive det i kommentarerne. Jeg vil gerne lytte til dem der ser på min YouTube. Dem vil jeg gerne lytte til. Jeg kunne lige se det for mig rød ned der. Ja, jeg skal lige ikke rette mig, så. Det bliver et stort rum, den her. Lad os se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nej. 14, 13, 12. Ja, det der tager vi også lige nu. To, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sådan der. Hvad den 9? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og kommer til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
9. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9. Hvis vi høre noget musik, så kan jeg ikke rigtig slukke for det, fordi det er min far, der hører musik. Jeg vil ikke håbe, I kan høre det. Må undskylde, I sådan ikke kan høre for den lyden. Det ved jeg ikke, om nogen synes, det er irriterende, men... Shit. Pis. Det må jeg ikke kalde, skal til mig. Fuck up. Hvad er det, jeg sagde til dig? Op. Misser. Jeg synes ikke rigtig, jeg kan høre nogle zombier eller noget. Fedt. Ja, var det ikke fordi min lyd den forsvundet? Kan jeg høre? 2, 2. Så tager vi 3. Nå, ja, nu kan jeg så godt høre. Ja. Sådan der. Panner, ja, nu går jeg finde ud af panner ind den dag. Hvem er der banker på der? Nogen prøver at sove. Jeg sagde, der var nogen, der prøver at sove. Flere. Bare spare. Hold op her. Man kan nok. Masser af gris. Fedt. Så skal jeg lave en grisfang. Så skal jeg også have det svært, der hedder Soul Stealer. Det vil være Miskers hus og mit hus. Godt at se. Det bliver rigtig fedt, det her hus. Kommer til at blive rigtig fedt, sikkert. Når jeg er færdig med det. Jeg ved så ikke, om I vil synes, det bliver fedt med det. Så jeg tænkte mig, at der skal sidde en læpper her. Nej, der skal sidde de der her, sådan her. De går rundt sådan her, på de her. Skal jeg selvfølgelig lige fjerne dem der. Sådan så de går rundt i hele lokalet. Der. Og så sætter jeg en læpper lige der. Så de sådan er åbne. Så kan jeg bare gøre sådan her. Lige ned til mit hus. Og nu skal jeg altså lige fjerne det der. Det kommer virkelig bare på nævne. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det var 9. Sådan her. Der er 9.
1, 2. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bliver nok også 4 høj. Nå. Bliver 9 gange 9. Det kan også være en dag, jeg måske bygger et rigtig stort hus, men det gør jeg altså off-camera. For jeg gider ikke sidde og optage i en 7 eller 8 timer for at lave det skide hus. Så langt så kan jeg altså godt tage. Det er ikke engang løgn, jeg overdriver ikke engang. Hvis I tror det. Hvis I tror jeg overdriver, så tror jeg nok I skal skrue ned. For jeg overdriver ikke engang med en 7 timer. Hvis jeg skal skaffe alle ressourcer noget. Helt så tager det mange. Så tager det lang tid. Jeg tror heller ikke rigtig I gider at se på, at jeg sidder og bygger på sådan hver eneste afsnit. Men jeg kan vel godt tage et afsnit, hvor jeg laver sådan lidt på det. Så jeg laver det sådan lidt hen ad vejen. Igennem afsnittet. Sådan så jeg også får lavet noget andet. Det kan jeg vel godt gøre. Hvis jeg gerne vil have det. Men det gør jeg i hvert fald nok. Sådan så jeg også kan få se sådan her vejs, hvordan jeg bygger et rigtig stort fedt hus, synes jeg selvfølgelig. Den bliver 4 højden her. Nå. Måske skal jeg prøve at lade mig bruge dirt og sådan noget. Bare sætte crafting table. Må se, jeg startede her nummer 30, så er det allerede. Så det er bare. Ses YouTube. Ha' det godt. Hej.